I pinsen var der igen Filsø Fødevarefestival. Cirka 10.000 gæstede det populære arrangement, og de lokale udstillere var klar fra start til at vise deres egne produkter frem. Jamen, det er gourmetfødevarer, vi har med. Det er gedeoste, det er håndlavet i egen gårdmejeri. Publikum var allerede på pladsen, da dørene åbnede kl. 10 lørdag for at se de mange lokale specialiteter. Skovlund Is er en af de lokale producenter, der laver deres egne produkter. De laver nemlig is med mælk fra deres eget landbrug, og som noget nyt har de i år taget deres nye yoghurtis med til Filsø. Men også Varde Lam har taget et nyt produkt med. Vi laver sådan en lampe parma, som er røget og saltet i 7 måneder. Den har vi prøvet at skære ud i skiver og så sælge sammen med noget chili mayonnaise. Hvorfor er det et godt sted at udstille sine produkter og give smagsprøver til de besøgende? Det er en fantastisk fødevaremarked. Altså, der kommer rigtig mange gæster, og gæsterne er interesseret i kvalitetsfødevarer. Jamen altså, det er jo sjovt at være her. Det er rigtig sjovt at være her. Det er en god måde at brande sig selv på. Med mere end 70 udstillere var der masser at se på. Der var mange smagsprøver ved de forskellige udstillere, og smagsoplevelserne blev nyt af de besøgende. Der var også lejlighed til at sidde ned og tage et hvil, og naturligvis gik man ikke sulten fra Filsø Fødevarefestival.